Ja, og det var så alt, vi havde for flygtningesituationen. Ja, jeg får lige at vide i min høresnegl, at der er sket en tragedie ved Storkespringvandet i København. En ung mand er blevet skudt. Vi har vores reporter, Pia Poulsen, på stedet. Vi stiller nu om til dig. Pia, kan du høre mig? Ja. Ja. Jamen, det er helt rigtigt. Jeg står her foran Storkespringvandet, hvor en meget dramatisk hændelse netop har fundet sted. Man kan se her bag mig, at politiet endnu ikke havde fået fjernet livet, men der er afspærring omkring, for de skal finde alt det bevismateriale, der simpelthen er. Jeg har netop nu fundet nogle øjenvidner. Hej, kan du forklare mig i detaljer, hvad der skete? No, English, only English. Ja, og du var her i går. Ja. Det var jo en meget dramatisk hændelse. Kan du forklare mig i detaljer, hvordan udfoldede denne konflikt sig? Men jeg ved det slet ikke. Han sad i en kravlegård, og så, jeg tror måske det var noget polterarmen, og så lige pludselig råbte jeg, så rejste han sig op, og så gav de lussinger, og lige sagde det bange, og så lå han ned, og så blev hans bakkedragt helt rød. Jeg ved ikke, hvad der skete. Det er jo altså meget mystisk. Altså, livet er iklædt en slags babydragt. Og det er jo svært at sige, hvad den her dragt lige spiller. Men indtil videre er det eneste, vi har informationer. Jeg har ikke fået noget fra politiet endnu. Så tilbage til jer inde i studiet. Tak til dig, Pia Poulsen. Vi har lige nu modtaget flere oplysninger omkring sagen. Politiet har bekræftet, at det var en polterarm, der fandt sted, og det er desværre gommen, der er blevet skudt. En meget trist slutning på en ellers festlig dag. I kan følge sagen inde på tv2news.dk. God aften.